Her skal I se FAF Passport-serien. Det er to symaskiner, en Passport 2.0 og en Passport 3.0. Jeg vil lige vise jer, hvorfor det er, man skal investere i sådan en symaskine. Og vi har her at gøre med en, det jeg kalder for en vaks lille maskine. Vi har en elektronisk udgave, det vil sige, at når vi vælger sømmen, så er længde og bredde indstillet med det samme. Så man skal ikke have nogen forkundskaber for at kunne huske, hvordan skal en zigzag være indstillet, og hvordan skal en ligeudsting være indstillet. Det klarer maskinen af sig selv med hensyn til stenlængde og stenbredde. Sømmene får vi vist her på panelet, og i 2.0'eren har vi 70 forskellige sømme. Hver gang man tænder maskinen, så er det altid søm nummer 01, som er en ligeudsyning, den popper op med. FAF-maskinen her er udstyret med FAF's overtransportør. Den sidder monteret herinde bagved, og det er den, der giver os en ens stoffremføring. Når vi syr stofferne sammen, det er jo oftest to lag, så har overtransportøren fat i det øverste lag stof, så vi får en ensartet stoffremføring. Nu har jeg kørt den med meget langsom hastighed. Det er jo rart, hvis ikke man vil have maskinen stikker af, men vi har muligheden for at styre hastigheden her, så vi kan sætte den op i hastighed. Når jeg kommer ned mod enden her, så har jeg en hæftefunktion, så jeg trykker på hæft, og så går maskinen ned og laver et punkthæft. Sådan her. Så er tråden altså lavet med en afslutning her med hæft. Så den funktion, hæftefunktionen, kan bruges i kombination med alle sømmene her. Og de funktioner, jeg nævner her, er alle sammen identiske med, hvad der sker på 3.0. Overtransportøren er også en af de ting, man har glæde af i elastiske stoffer. Så hvis jeg for eksempel vil sy strækstof sammen, sådan noget super elastisk stof her, så vil jeg vælge søm nummer 13. Og jeg kan spørge maskinen, hvilken trykfod er mest velegnet at sætte på, og det er trykfod nummer 3. Så den har jeg lige fundet frem. Og det er snap-on, så jeg skal bare sætte trykfoden ned oveni her. Så ikke noget med, at jeg skal skrue frem og tilbage for at få trykfoden på. Og så syr vi stræksømmen helt ude i kanten af stoffet. Og jeg lader stoffet glide op af den røde skrue her. Og så får vi altså en elastisk søm i det her meget strækbare stof. Som ligger flot og glat helt ude i kanten af stoffet. Så overtransportøren er med i at gøre, at stoffet ikke kommer til at bule og vulke, når vi syr stræksømme. Vi har også en funktion, hvor vi har muligheden for at få nålen til at stoppe nede i stoffet. Det vil sige, at hver gang maskinen stopper, så stopper den altid med nålen i den rigtige position. Så hver gang vi stopper, så stopper den med nålen øverst oppe, og det vil sige, at hvis vi bryder sømmen, så kommer der kun de to tråde ud. Ikke noget, vi skal med at sidde og dreje på håndhjulet. Så det betyder, at vi har en perfekt afslutning af sømmen, men det betyder også, at vi har en perfekt opstart af sømmen. Ikke noget med, at tråden hopper ud af nålen, når vi starter op med at sy. Men hvis jeg nu gerne vil vende her i hjørnet, så kunne det være rart, at maskinen stoppede af sig selv med nålen nede. Så det aktiverer jeg lige her, og nu stopper maskinen hver gang med nålen nede. Så når jeg kommer herned til mit hjørne, sådan, så kan jeg vende rundt i hjørnet og fortsætte. En super god funktion med nålen op og nålen ned. Og igen, når jeg afbryder sømmen, kun to tråde kommer ud. Og vi har en flot sting, der ligger her fint og skarp ud i hjørnet her. Maskinen kan også lave knaphuller, og der har vi en speciel knaphulsfod. Denne her, hvor vi monterer knappen herhenne bagerst i knaphulsfoden. Sådan her, fordi så bliver størrelsen af knaphullet lavet efter den knap. Maskinens knaphulsfod har også et nummer, lige så vel som de andre trykfødder. Og når vi vælger knaphullet her, trykker tallet ind, jamen så kan vi spørge maskinen, jamen den siger, det er trykfod nummer 5, og det er det, der står på trykfoden her. Så der er masser af gode informationer i maskinen, hvor man ikke skal
hvad ting man selv skal opfinde eller skulle kunne huske på. Man har informationerne direkte i maskinen. Når vi har monteret knaphulsfoden, så skal vi huske at trække knaphulsarmen ned. Det er den, der er med til at måle knaphulets længde. Fjerner lige starttråden. Knaphullet kan justeres i bredden og tætheden af stingene, uden at påvirke størrelsen. Den laver altså hele knaphullet i én arbejdsgang med den her trykfod. Og så har vi et super fint knaphul, som passer rigtig fint til knappen. Så en enkel måde at lave knaphuller på. De forskellige trykfødder, der er nævnt til sømmene, de ligger alle sammen med fra start i tilbehørsæsken hernede. Og man har mulighed for at trække bordet ud, så man kan få friarm. Det er lige til at afmontere ved at trække bordet ud på denne her måde. Så er det også en maskine uden spolehus, det vil sige, at spolen ligger direkte ned i maskinen. Og man hele tiden har et overblik over, hvor meget undertråd man har tilbage. Der er også nåletråder på maskinen, så når vi skal tråde nålen, så går det simpelthen som et snuptag, at den lille krog fanger tråden, og så er nålen trådet. Sådan der. Ja, men I skal lige se, hvad der så sker imellem 2,0 og 3,0. Den væsentligste forskel på de to maskiner er, at den har trådafklip. Her syr jeg på maskinen uden fodpedal for at vise, at det er også en mulighed på begge maskiner at sy uden fodpedal. Så når jeg trykker på start-stop-knappen her, vil det være den samme, som når jeg bruger fodpedalen. Men her har vi altså muligheden for en afklipsfunktion, så jeg har en saks her. Når jeg trykker på saksen, så laver maskinen et punkthæft, klipper tråden over, og det vil sige, at når vi løfter og trækker ud, så er tråden klippet af. Det er en super lækker funktion, der er hæftet, og tråden er klippet af og trukket om på bagsiden. Så det er en af de største forskelle på 2,0 og 3,0, det er afklipsfunktionen. Derudover er der også væsentligt flere sømme på 3,0, der er vi oppe på 99 sømme. Men ellers alt det, som 2,0 kan, kan 3,0 også. Så det, som jeg kalder det, er en vaks lille symaskine. Du har nogle gode grundelementer til at både håndtere strækstof og faste stoffer. Hvis jeg skal nævne et lille minus ved maskinen, så er det, at arbejdspladsen ikke er kæmpestor på denne her maskine. Men altså, heller lille og vågen, ikke? Er det ikke sådan, man siger?